Ah, det koster en hund. Ah, det tror jeg, han skulle leve for dyre. Det kan jeg stå. Jamen, jamen, du har helst taget, Ole. Det bestemmer du. Det er en lille ring. Ja, jeg så i fjernsyn, så han tæmmer jo. Det ja, ja. Det må du heller få. Hvorfor skal jeg det? Så du ude med pindpukket i dag. Ja, det er. Ja, ja, det er godt med. Nej, vi er hos alle sammen. Ej, du var to af sted. Og så er de kartoffel. Der er havl i. Så er de kartoffel, som Ole Hersfeldt har. Ej!